Jeg er nu færdig med at arbejde med min Glock. Jeg vil gemme min Glock, og så vil jeg prøve at sætte min Glock ind i en besked på Intra. Jeg starter med at gå op og vælge Save and Publish. Så skal jeg give min Glock et navn. Den får navnet Martin Luther King. Den skal også sættes ind i en kategori, og jeg vælger her People. Så skal jeg sætte nogle tags ind. Tags er ord, der beskriver min Glock og gør, at den er nem at finde for andre på nettet. Jeg vælger derfor nogle relevante tags. Og herover til højre, hvor jeg skal gemme min Glock, har jeg også mulighed for at gøre min Glock offentlig, eller gemme den og vælge privat, hvis jeg ikke vil have, at andre skal kunne finde. Jeg vælger dog public denne her gang og trykker på save. Nu er min Glock gemt. Jeg har mulighed for at dele min Glock med andre. Det kan være ved mail. Jeg kan lægge min Glock ud på Facebook, på Twitter. Der er mange muligheder. Hernede har vi den såkaldte embed-kode. Den skal jeg bruge, når jeg ønsker at sætte min Glock ind i en besked på Intra. Derfor går jeg herover og kopierer embed-koden ved at trykke på copy. Nu vil jeg så gå en tur over i Intra og prøve at sætte min Glock ind i en besked. Jeg er nu gået over i Intra, og jeg vil prøve at sende min Glock i en besked. Jeg skal sådan set bare gå ind og skrive en besked, som jeg plejer, og så skal jeg lige være opmærksom på, at helt herovre til højre er det felt, der hedder kilde. Det trykker jeg på. Så begynder cursoren at blinke ind i beskedfeltet, og jeg trykker højre på min museknap og vælger sæt ind. Så kommer der en masse forskellige tegn ind. Det ser meget forvirrende ud, men alt er faktisk som det skal være. Det er nemlig den såkaldte embed-kode, som nu er blevet sat ind. Så går jeg herned og trykker på send, og så kan vi se lige om lidt, om min Glock er blevet sat ind. Som man kan se, er klokken nået frem. Jeg har fået min Glock. Den er ligesom den skal være. Der er rigtig mange muligheder for at bruge den her embed-kode, også inde i elevintra, og derfor kan værktøjer eller produkter udarbejdet i Glockster sættes ind i elevintra, og der er muligheder for at lave en digital portefølje. God fornøjelse med Glockster. Det var alt herfra. Hej hej.